Mit navn det er Jan Byskov, og jeg er elev her på Tech College i Aalborg, hvor jeg studerer til IT-supporter. Når man sådan hører ordet IT-supporter, så tænker man måske først og fremmest på teknologien i det. Man ser måske for sig en fyr, der sidder omgivet af en hel væg af computer og stakkevis af maskiner, der står og blinker og dytter. Men det svarer jo egentlig til, at hvis vi hører ordet pianist, så tænker man på en mand, der sidder bag ved et piano. Men en pianist er jo en, der frembringer smuk musik. Man fokuserer jo ikke på, at det er et piano, men på musikken. Og det er lidt det samme med en IT-supporter. Altså en supporter betyder jo en, som støtter. Og, men hvad er det, den støtter? Jamen, det er jo ikke maskiner, vi ønsker at støtte. Nej, det er mennesker. Og efter jeg startede her på skolen, så er min opfattelse af en IT-supporter, den er forandret sig meget. Selvfølgelig så var min udgangspunkt, da jeg valgte den her uddannelse, det var selvfølgelig, at jeg elsker at nørde med computer og med gadgets, og elsker at få en udfordring, hvor jeg kan finde en løsning på et problem. Men jeg kan mærke, at det, der virkelig motiverer mig nu i min uddannelse, det er, hvis jeg kan bruge den viden, jeg har, og den tekniske færdighed, jeg har, til faktisk at hjælpe de mennesker, der sidder med teknologien. Hvis jeg kan hjælpe dem i deres hverdag, hvis jeg kan få dem til at få den her wow-oplevelse, når de kan se computer og teknologi som et redskab i deres egen hverdag. Et redskab, der kan fremme den arbejdsindsats, som de har, eller gøre det nemmere, eller gøre det sjovere, og udføre det stykke arbejde, som de har. Så jeg håber, at i stedet for, at folk de går i panik, når der sker et eller andet med deres computer, de ikke kan regne med, at så tænker de, jamen det er ingen problem, fordi jeg kender jo Jan, jeg ringer bare til Jan, så ordner han det hele. Som selvstændig og som underviser i kommunikation, så har jeg også lært efterhånden, hvor vigtigt det er, at man lytter til mennesker og finder ud af, hvem er det, der står foran mig, hvad har de behov for, og hvordan kan jeg hjælpe dem helt konkret i deres situation. Så før jeg begynder at overvælde folk med forskellige råd og vejledninger og nye teknikker, så prøver jeg på at se, hvordan er det, at hvor står de, hvad er det for en situation, de står i, og hvilket niveau er de på. Og først derefter, så kan jeg hjælpe dem på en måde, så de føler sig hørt, og også føler, at de er blevet hjulpet helt konkret. Så evnen til at sætte mig i andre sted, og min passion for, at teknologi det skal være et værdifuldt redskab for os, at det skal være mennesket, der er i fokus frem for teknologien. Jamen, det er nogle ting, som jeg gerne ser komme i spil i en elevplads for mig som elev eller som IT-supporter. Og vores grundforløb 2, det er afsluttet her i januar 2025, den 16. januar. Men der er også mulighed for, at jeg kan få en kontrakt før, hvis det skulle være nødvendigt. Og vi har også mulighed for, at vi kan komme i ulønnet praktik ude på en arbejdsplads, hvis det var noget, som kunne være interesse. Så jeg håber, at det har været interessant, og glad for, at du har set med her. Og du er selvfølgelig velkommen til at ringe til mig, eller at kontakte mig på mail, hvis det skulle være interessant. Tak for nu.